for ganske kort tid siden meddelte du, at din tid som borgmester slutter senest ved næste valg. Ja. Du står med en smil på læben. Burde man det, hvis man smider borgmesterposten? Det er jo trods alt, du er jo chef for Fredericia Kommune, kan man sige, på mange måder. Hvorfor tager du sådan et valg? Jamen altså, jeg er i gang med min tredje byrådsperiode, og jeg tror, alting har sin tid. Da jeg stillede op til byrådet, der var det for at gøre en forskel for den kommune, mine børn voksede op i. Og jeg kan godt mærke, at jeg skal ikke fire år mere bagefter det valg. Der skal jeg have mere tid til de børn, og ikke bare alt det omkring dem. Det vil jeg prioritere langt mere. Så det har jeg truffet valg om. Og så er der mange, der spørger mig, hvorfor lige nu melde det ud? Jamen, det er sådan gået sport i, tror jeg, rundt omkring i landet, og gør det her på forskellige måder. Der er mange, der siger, kunne du ikke lige tage et valg mere, og måske vinde det, og så kunne give den videre til en anden? Men jeg har sådan set bare læst i partiets vedtægter. Der står der helt præcist, at på generalforsamlingen i året før valgåret, det vil sige her til marts måned, der er der valg af spidskandidat. Og det er jeg blevet spurgt om jeg har tænkt at genopstille til. Det har jeg tænkt over nogen tid før, at de spurgte mig, og egentlig kom frem til, at nej, det har jeg egentlig ikke lyst til. Jeg har lyst til at prioritere mine børn og min familie og venner. Hvordan havnede du egentlig i borgmesterstolen i første omgang? Jamen altså, jeg havnede jo i den stol under et stormvejr. Så var det jo mig, pilen pegede på. Og nogen siger, jamen kunne du ikke lige tage en anden periode? Jamen jeg er jo sådan set i gang med min anden periode. Jamen det var kun et år det første. Jamen det føltes faktisk som mere. Men nu er jeg i gang med min anden periode. Og mit udgangspunkt det er jo at gøre det job færdigt. Og så give stafetten videre derefter. Om det så er en socialdemokrat eller en anden, det er jo vælgerne, der sætter det kryds. Jeg har ikke lyst til at være ham, der står over for vælgerne og siger stem på mig. Og så gå kort tid efter. Det synes jeg ikke er i orden. Men nu har Fredericia jo været kendt for en by, der skifter borgmester på nogle uheldige tidspunkter, på nogle uheldige baggrunde. Er du ikke bekymret for, at folk vil tænke, jamen, åh nej, hvad nu? Hvorfor smutter han nu? Jo, jeg kan godt forstå det der med, at man sådan tænker, skal vi nu have nu borgmester igen? Men det er altså ikke en livstidsdom at blive borgmester. Man er valgt for en fireårig periode, og når jeg kigger på valgresultatet, så var der i hvert fald 63%, der synes, vi skulle have haft en anden borgmester dengang. Og det kunne godt være, at det var tilfældet igen. Nu er du borgmester i 6 år? Nej, dog ikke. Du kom ind, men hvor langt var det? 2 år inden? Eller et år. Jeg har lige krydset 3 år. Okay. Du gik ind den rollen i borgmesterstolen i godt og vel 3 år. Hvad kan du se tilbage på? Hvad har været godt? Jeg synes, at lige nu der står vi med et rigtig godt fundament for Fredericias videre udvikling. Den vision, der peger 10 år frem, om at gøre noget særligt for den grønne omstilling, gøre noget særligt for børnefamilien og gøre noget særligt for kultur- og naturoplevelser i byen året rundt. Og det peger jo frem de næste 10 år. Og der skal Fredericia have en borgmester, der kan sætte sig selv eller kan se sig selv i spidsen for det 10 års lange spændende træk. Og det er sådan en anden mig. Men du har taget en beslutning? Ja. Den kommer ikke ud af det blå. Hvornår begyndte du at overveje, om det her egentlig var det rigtige? Jamen det gjorde jeg faktisk på den anden side af min sommerferie. Sådan. Der begyndte sådan at tænke lidt over at være afsted der med familie. Og ja, hvad var det egentlig for en hverdag, man så havde at vende tilbage til? Og hvordan man nød den ekstra tid og ro med hinanden. Men man kunne altså ikke holde ferie hele året rundt. Så der startede det sådan. Og så synes jeg også, at jeg havde også brug for, at vi ligesom får styr på den vision og ro på organisationen heroppe. Og så nu, for at gøre det i god tid, dels først og fremmest i første omgang over for Socialdemokratiets medlemmer, at de 350 mennesker, de kan træffe en beslutning, og ikke bare sådan lige huhej lige op til. Det er den ene, det første skridt, og så det næste skridt, det er jo så frem mod valget, at vælgerne kan træffe deres beslutning. Er du der frem til valget? Ja, det er da min plan. Jeg er jo valgt for en 4-årig periode, så i realiteten så er man da faktisk også lidt efter valget. Man har lige, det er jo først ved årsskiftet til 26, at det formelle borgmesterskifte sker. Jeg ved jo ikke engang, hvem der bliver Socialdemokratiets spidskandidat, hvem der har lyst til det. Så
Men altså, jeg er valgt for en 4-årig periode, og sådan var det også, da jeg stillede op til byrådet i sin tid, for en 4-årig periode i gangen. Og det er jo det, der. Er der i Socialdemokratiet på nuværende tidspunkt ansigter, hvor du tænker, at det her, der er potentielle nye borgmestre blandt de mennesker, der er allerede der? Socialdemokratiet har rigtig mange gode folk, og det skal jeg prøve her. Jeg er medlem ligesom 350 andre, og jeg har et kryds til den tid, og det er der tænkt mig at bruge. Men jeg tror også på, at som jeg selv siger, alting har sin tid. Det har jeg også selv. Så det, der skal de jo på banen, dem der måtte have ambitioner for det og har gjort sådan nogle overvejelser inden, og så skal de jo på banen og fortælle om, hvorfor skal de være, og så skal medlemmerne træffe den beslutning. Hvad ser du frem til? Nu har du 2 år tilbage. 1,5 år til næste valg. Godt og vel. Ja, jeg ser sådan set bare frem til at fortsætte samarbejdet med byrådet og organisationen her, og stille og roligt skridt for skridt få implementeret visionen, og vi kommer længere og længere i mål med de vigtige dagsordner, der er i det. Som jeg sagde til borgmesteren, han ringede og orienterede mig i morges, fortalte jeg ham, at det var jeg ked af at høre. Det er jeg oprigtigt talt ked af at høre. Jeg har haft et godt samarbejde med Steen. Jeg synes, vi har haft et respektfuldt samarbejde. Vi har bestemt også haft uenigheder. Det kommer ganske naturligt, når man er i hver sit parti, ellers var der ingen mening i, at vi var det. Men jeg synes, vi har håndteret vores uenigheder på respektfuld vis. Og det har jeg været glad for, det samarbejde, og derfor så er jeg ked af, at Steen har truffet beslutningen om, at han ikke vil lege med mere ved næste valgkamp. I sin beskrivelse om, hvorfor han vælger ikke at stille op igen, beskriver han jo, at han det er jo ikke, som han forventede i virkeligheden, tager det meget mere tid, og han vil godt prioritere sig selv en lille smule mere. Synes du, er det her det rigtige tidspunkt at gøre det? Også kvæg måske, at vi er fredet til at have måske ikke det bedste CV, hvad borgmester angår? Borgmester exit i hvert fald. Det er jo ret naturligt eftersom, at Socialdemokraterne skulle vælge deres borgmesterkandidat her til marts. Så har Steen selvfølgelig gjort sig nogle overvejelser. Han havde muligheden for at stille op og så trække sig senere, men jeg synes, det er meget ordentligt at meddele sin partiforening, at jeg har tænkt over det her, og det skal ikke være mig næste gang. Nu kan I så lægge hovederne i blød og se, hvem det så skal være, og så kan I jo køre vedkommende i position over de næste 2 år. Så det synes jeg faktisk er pænt og ordentligt og reelt, lidt sådan, som vi kender Steen. Men hvad tænker du i forhold til vores CV, i forhold til borgmester og borgmesterafgangen? Har du ikke en mavefornemmelse af, at det måske i virkeligheden er træls, at vi står i, at Fredericia kommer på landkort igen, for nu er der en borgmester, der egentlig måske i virkeligheden skulle være med til at få det hele ned på jorden igen, og måske også have været med til en stor del af vejen, men så selv vælger at sige stop. Jeg trækker mig. Jeg kommer ikke til næste valg. Jo, det kan man sige, at det afspejler måske lidt den kultur, vi har i Fredericia, den politiske kultur, vi arbejder under i Fredericia, at det er et hårdt arbejdsmiljø, vi som politikere har i Fredericia. Og man skal virkelig være på hele tiden, og borgmesteren har det jo som fuldtidsjob. Jeg synes alt andet lige, det burde gøre det lidt nemmere, at vi andre, vi skal håndtere et fuldtidsjob, plus vores politiske arbejde, plus alt det, der foregår på sociale medier. Men det er et hårdt arbejdsmiljø, og Steen er jo et ansvarligt menneske, som også tager tingene til sig, og tager tingene nær den gang imellem, og det kan selvfølgelig godt gøre det sværere. Men ja, det er da ærgerligt, at Steen han trækker sig. Nu er jeg jo af borgerlig observans, og havde en forhåbning om, at vi alligevel skulle skifte borgmester ved næste valg, men det har måske været ønskeligt at gøre det på den måde. Nu er der jo 2 år tilbage af godt og vel af den her valgperiode, inden da folk skal til vandurnerne og vælge en ny kommunalbestyrelse. I hvert fald skifte nogen ud eller vælge nogle nye ind. Hvordan bliver den tid nu? Nu har borgmester meldt ud, at jeg stiller ikke op næste gang. Hvordan bliver tiden nu? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Der er en hel række scenarier, der kan spille. Der er jo et spørgsmål om, hvordan tager den borgerlige fløj nu imod det her. Går den borgerlige fløj nu i valgkampsmode, fordi at vi lugter blod? Jeg håber sandelig, at vi kan fortsætte det gode samarbejde og det konstruktive samarbejde i byrådet, i hvert fald 1,5 år endnu, før vi skal gå i valgkamp. Den anden ting, det er, hvad sker der nu i Socialdemokratiet?
får vi først et par måneder med intern kamp om, hvem der skal afløse her, og hvad så bagefter? Får vi så et, vi ved jo ikke, om det bliver en for byrådsgruppen eller en udefra, der skal positionere sig og dermed være lidt i opposition til den borgerlige fløj, fordi så havner vi i samme situation, som hvis de borgerlige går i valgkampstemning, og vi risikerer rent faktisk at få næsten 2 år i valgkamp, og det er kommunen ikke tjent med. Vi er nødt til at kunne arbejde konstruktivt og se fremad, og så håber jeg, at Socialdemokraterne kan finde en dygtig borgmesterkandidat, og jeg håber, at den borgerlige fløj kan slå den kandidat.